Mine herrer, jeg vil nødig blande mig i de herres dispositioner, og man skal jo aldrig foregribe begivenhedernes gang. Men jeg synes alligevel, det var på sin plads at tale om min betydning i foretagendet. Firmaet Britka. Jeg skulle aldrig kunne fordrage det ord, Britka. Sige, jeg er, når jeg skal sige det selv, en dygtig mand. Ja, jeg er en meget dygtig mand. Det her skal der ikke to meninger om. Svendingsen her, han bestiller aldrig noget. De sidste 5 år, der har han ikke bestilt et slag. Næh, det er mig, der bestiller noget. Og så derfor kan vi jo godt snakke sammen som gode kammerater. Nu må I sgu gøre mig til direktør, for ellers går jeg i helvede til rent økonomisk. Og det er der jo ikke nogen af jer, der står sig ved. Ja, det var det, jeg ville sige. Jeg holder jo altid kort, men gode taler. Nu har jeg altså klart og tydeligt præciseret mit standpunkt. Firmaet Britka, det er mig. Enten eller. Og så vil jeg for øvrigt ikke have mere vrøvl med jer. Nej, det kommer han heller ikke til. Undskyld.